Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Tamaris. Har vi fat i en super flot og elegant festsko eller pump. Den er lavet i sort glat skind, og så er der krydset her hen over vristen. Krydset er lavet elastik, så den vil give sig alt efter, hvordan foden er på vristen. Der sidder også elastik rundt i kanten her. Det vil sige, når man sætter sin fod ned i, så er der ikke noget, der strammer, og den sidder flot til på alle fødder. Skoen rummer godt her i bredden og også stor i størrelsen. Det skal man lige være opmærksom på. God fast hælgreb her, så den har et godt hold på foden, og så er hælen ret nem at gå på. Den har også en anti-shock indbygget hernede i, det vil sige, at hver gang man går, så tager den 50% af stødet. Under forfoden er der gummisåler, så den er blød og fleksibel herpå. Derudover så har Tamaris indlagt en touch-it sål, det vil sige, at sålen her indvendige skind er en tyk blød sål, der formes efter foden, når man går. Når man tager skoen af igen, så vil sålen rejse op. Så skøn pump at have på. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.